René Bryn, og du er træner for Hobro IK's E-Superliga-hold. Prøv lige kort forklare, hvad E-Superligaen går ud på. Jamen, E-Superligaen, det er jo egentlig et FIFA-spil, vi spiller, hvor det så har samme funktion som den rigtige Superliga, hvor vi så spiller om at komme med i et playoff, hvor top 8 de kommer med i det her playoff, og så spiller vi så om pengepræmier på den måde. Og her midtvejs i turneringen, hvordan er statusen på Hobro IK's E-Superliga-hold? Jamen, vi ligger egentlig fint nok. Vi får en sejr over Esbjerg i går på 9-4. Og vi kan egentlig, jeg synes egentlig, at vi overall er tilfreds med den, så videre. Vi har fået nogle træls ned og lidt uheldige, men vi kæmper hårdt på at køre videre med det, vi gør. Hvad skal der til for, at vi kommer ind i den her top 8? Jamen, FIFA, det er jo et spil, der er meget baseret på held. Så selvfølgelig held, det vil være en dejlig ting, men jeg er sikker på, at vi har evnerne. Og så kræver der egentlig bare de sidste marginaler for, at vi kommer med. Men selvfølgelig masser af sejre. Nu kommer vi en hård stime i møde. Så det kræver, at vi slår nogle af de store drenge, men jeg er sikker på, at vi gør det. Mathias Bæk Andersen, E-Superligaens PT nummer 2 på topscorelisten. Hvordan er det at være deltager her i E-Superligaen? Det er meget sjovt at være med i E-Superligaen, men også samtidig meget hårdt. Meget mere hårdt, end man skulle tro. Men man får et meget unikt fællesskab med dem, der er her. Især dem fra Jylland, der er på hotel sammen med os andre. Ja, det er meget sjovt. Det kræver commitment, det har I jo også vist, og det har resulteret i en hel masse mål, som sagt nummer 2 på topscorelisten. Hvad er hemmeligheden bag de mange mål? Jamen, jeg spiller mit spil, og så virker tiden godt på de andre, så det var det, jeg laver.